den måde, vi lever vores liv på i dag, den er egentlig blevet unaturlig. Vi, fra morgen til aften har vi bolde i luften. Vi har sms'er og Facebook og e-mail og ting, som der gør, at vi hele tiden er på. Og det betyder, at vi slider på vores krop, og vi får stress, og vi bliver udbrændte, og vi føler os spændt op af alt det her. Vi har meget en tendens til at identificere os med vores sind og vores tanker, og føle, at alt, hvad der foregår der, det er mig. Det er mit selv. Så mens jeg sidder og taler nu, så er jeg overbevist om, at du lytter til, hvad jeg siger, men jeg er også overbevist om, at du imens jeg taler, har en indre dialog, der foregår. Der er nogle tanker, der handler om, hvad du skal, eller hvad du synes om det, jeg siger, osv. Den indre dialog, den stiller man sjældent spørgsmålstegn ved. Man har en tendens til at føle, at det er jo bare mig. Og det, som jeg peger på her, det er det ikke. Men vi investerer hele vores psykiske kapital, vi investerer egentlig automatisk al vores opmærksomhed i den indre dialog, som om det var den eneste sandhed. Og hvis den drejer sig om fortiden og fremtiden, så er al vores energi væk fra nuet. Og samtidig bliver vi offer for, hvad vi kommer til at tænke. Hvis vi for eksempel tænker på en bekymring i fremtiden, så tager den vores energi i nutiden. Så det meditation, det handler om, det er at løsne lidt det greb og begynde at indse, at man har et valg. Og lige nu, mens du hører nu, så kan du måske vælge at trække lidt af din opmærksomhed væk fra din indre dialog. Og så for at blive opmærksom på dine fødder. Tag og mærke dine fødder, mens vi sidder her. Det kan være, at du ikke har tænkt på dine fødder, før jeg sagde det, men nu når vi snakker om fødderne, så opdager man lige pludselig, hvad sker der med mine fødder, når jeg bliver opmærksom på dem? Jamen, din opmærksomhed beliver dine fødder, så det nu pludselig er de mere varme eller mere levende. Og at du begynder at forstå, at man har det valg, det betyder også, at man siger, nu har du investeret din opmærksomhed i noget, der er her lige nu. Dine fødder, de kan nemlig ikke være i fremtiden. De kan heller ikke være i fortiden. De kan kun være i nutiden. Så på den måde trækker du lidt af din energi væk fra fortid og fremtid, og investerer det i noget, der er her lige nu. Det kunne være dine fødder, det kunne være dit åndedræt. Og lige så snart du ved det, så begynder du at forstå, hvad meditation handler om. Det handler om, at vi har et valg, og vi kan begynde at investere mere af vores energi og vores psykiske kapital og vores opmærksomhed i nuet, og mindre i fortid og fremtid. Og mindre i de ting, der dræner os og tager vores power, og mere i noget af det, der bygger os op og får os tilbage til vores naturlige tilstand. For meditation er en tilstand, og det handler om at komme tilbage til den tilstand, som der er naturligt at være i. Lidt ligesom børn. Det er ikke mere svært end det. Se på et barn, der er glad og leger. Det er naturligt. Det er en naturlig tilstand, og det er meditation. I det øjeblik, man bliver opmærksom på tilstanden. Man kan sagtens være i den og være uopmærksom. Det er ikke meditation. Men hvis du er i kontakt med dine ressourcer og din naturlige tilstand, og samtidig bevidst om, hvor du er henne, så bliver det meditation.